Jasmin er den første af de to søstre, der skal ind på scenen, og forhåbentlig har de tekniske problemer ikke været for distraherende. Hej med dig. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Hvad hedder du? Jasmin. Jasmin? Ja. Ja. Hvor er du fra, Jasmin? Jeg er fra Aarhus. Aha. Musikkens smilets by. Ja. Hvad skal du have i dag? Make You Feel My Love til Adele. Yes. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I would never do you wrong. I've known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. Jeg synes, du har en super dejlig stemme. Tusind tak. Meget stærk stemme. Jeg bliver sådan lige momentvis indimellem lidt usikker på, om du helt var klar over, hvor du var. Du cyklede sådan hen over nogle rytmiske ting, hvor man ikke helt kunne mærke dig. Jamen, det fandme også, fordi du vælger nogle sange med et skide lille akkompagnement. Du skal have en tysk stortromme lige i røven. Så jamen, det vil køre for dig. Jeg tror i virkeligheden, du er rimelig overlegen. Jeg tror, du har evnen til at lægge dig lidt tilbage og bare lade tiden stå stille og bare synge den der ting. Så jeg siger ja. Tusind tak. Jamen, jeg synes jo, du har en fantastisk stemme, og vi er nødt til at finde ud af at få dig stabiliseret rytmisk. Så jeg vil også sige ja. Tusind tak. Tysk stortrum lige i røven.